Jeg hedder Joanna fra Joannas Lashes, og jeg vil gerne fortælle dig i dag om forskellige former for de nederste øjenvipper beskeder sig, imens man laver eyelash extensions behandling. Der findes forskellige former for eyelash beskeder sig, imens man laver eyelash extensions. Du kan få eye patches, og du kan bruge medical tape. Hos os der findes tre slags af eye patches. To fra Excellent, og de har to typer, type A og type B. Jeg starter fra dem, som hedder A-type. De er pakket individuelt, og de en æske indeholder 5 par af eye patches. De eye patches de er mere lige, de bruger ikke så meget, og de passer til de fleste øjnestørrelse og øjnefasong. Den anden type, det hedder B-type. Og ligesom du kan se, de bruger lidt mere på den øverste del. Og det gør, at det er lidt nemmere at påføre dem på kunder, som har lidt større kinder og lidt mere runde kinder. Det vil sige, de lidt tykkere kunder, det har det meget bedre at have det her eye patches på. Fordi det bliver ikke skubbet ind i øjet. De sidder på plads gennem hele eyelash extensions behandling. Og den tredje type af vores eye patches, det er hydrogel eye patches. De eye patches, de er sådan en surfbosse. De er pakket af 10 par. Og så i forhold til de excellent eye patches, de er lidt mindre, og så meget tyndere. De er rigtig, rigtig tynde. Næsten lige så tynde som medical tape. Og de bruger lige lidt smule mere end de A-type excellent eye patches. Det vil sige, at de passer til alle øjnestørrelser og alle former. Jeg anbefaler det faktisk til alle vores kunder. Det er meget nemt at arbejde med. Og så er allerede klippet på den næste del. Og det gør, at de tilpasser sig bedre til vores ansigtform. De klistrer sig ikke rigtig nemt under øjet. Til sidst har vi medical tape. Dem kender vi alle sammen. Og jeg synes, det er også en god idé at have det i sin kuffer. Hvorfor? Det er mange, der er mange af viberteknikere, som spørger mig. Hvad vil du anbefale? Skal vi bruge eye patches, eller skal det være medical tape? Hvad er bedst? Jeg synes, vi skal have både eye patches og medical tape i vores kuffer. Fordi der findes nogle kunder, som har plæster-lim-allergi. Det vil sige, at de kan ikke tåle tape, og det viser sig først efter 24 timer. Derfor jeg anbefaler altid at have eye patches ind i sin kuffer. Også fordi det er mere behageligt at fjerne efter behandling. Og det er også mere behageligt at have på, imens man laver eyelash extensions. Men der findes også nogle kunder, som er ikke så glade for eye patches, fordi de synes, at de generer dem. Det er ubehageligt at have på. Det har fornemmelsen, ligesom deres hul kan ikke tåle dem så godt. Og derfor det er godt at bruge alligevel en gang imellem medical tape. Fordelen af medical tape, det er, at man kan bruge flere små plæster og sætte de forbi hinanden, så man kan tilpasse det altid perfekt til vores øjnefasong. Og den anden fordel, det er det, at de er meget tynde. Man mærker det slet ikke under øjnene. Men jeg anbefaler at bruge en lille bitte smule af creme under øjnene, før man ligger medical tape om. Det gør, at det er meget nemmere at fjerne medical tape. Ellers, hvis du har glemt at ligge creme under øjnene, så det er en god idé at bruge vatrondel, som er lidt våd af vand, og dyber det lidt på tapen. Tape tager overskud af vand og går rigtig nemt fra hulen. Og det, som er meget vigtigt, ligegyldigt om du bruger medical tape, om du bruger eye patches, det er altid vigtigt at bruge det, i lille afstand fra øjnekanten. Det må ikke komme for tæt, for det kan irritere kunder, imens du laver eyelash extensions. Hvis du har nogle spørgsmål, du er meget velkommen til at skrive dem ned. Jeg prøver at svare på dem så hurtigt som muligt. Tak.